frem til en ny video her på YouTube. I dag er det simpelthen sidste dag her på Zanzibar, fordi i dag går turen videre. Men det er ikke sidste dag i Tanzania, fordi vi skal nemlig op til Arusha, og vi skal ud og flyve, og vi har lidt travlt, så vi ses bare. Vi skal heller lige med her. Vi skal skynde os. Jeg synes altid, vi er travlt. Yes, the car. And you got some of the money back? Yeah, give a free ride. Det er den samme, som snød os i går og efterlod os i går, vi skulle ud og køre med i dag til lufthavnen. Hello. Vi havde fået at vide, at i dag der var det hans bror, vi skulle ud og køre med, og han var en af de mest velansete taxichauffører her på hele Zanzibar, men det var så åbenbart den samme som i går. Det er meget, meget sjovt, fordi hans bil den brændte sammen i går, men i dag der kører den sagde noget som en drøm. Den triller fandme ligesom en Tesla. Det er dejligt. Nu har vi simpelthen ankommet, og vi fik lige en lille smule penge tilbage. Vi fik selve turen gratis her til lufthavnen. Det var så 15.000, og så fik vi så også lige 10.000 oveni. Så i alt, det var super, super fint af ham der. Han var skide sød, ham der guiden, eller ham der ligesom arrangerede vores tur. Men nu er vi altså ankommet til lufthavnen, og prøv lige at se, vi er her. Det her det er jo ikke noget som helst med en lufthavn at gøre. Det her det er ligesom parkeringspladsen her på Zanzibar. Ja, prøv lige at se, det her det er indgangen til lufthavnen. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Man må vist ikke filme så meget hernede. De bliver meget, meget sure på folk, der filmer. Så jeg ved ikke, hvor meget vi får filme ind igennem lufthavnen, men lad os lige se. Nu står jeg bare lige her og filmer for lang afstand, så I også lige kan se det, men det derovre, det er sikkerhedskontrollen. Det er sådan et telt, de har stillet op. Det er simpelthen security, man skal igennem. Det er bare Afrika, når det er bedst. Det har jo absolut ingenting med en lufthavn at gøre, det her. Jeg er målløst. Det er den vildeste lufthavn, jeg nogensinde har set. Jeg føler overhovedet ikke, at jeg er i en lufthavn lige nu. Jamen, jeg vil se det hele, mand. Jeg har lige pakket min test så godt. Hallo. Nu kommer vi simpelthen igennem securityen, eller det vil sige, jeg ved ikke lige, hvor meget security derovre det. Det var i hvert fald ikke helt ligesom hjemme i Danmark eller alle andre steder i verden. Vi fik i hvert fald tjekket vores tasker, og vi var bare good to go. Men det viser sig så, at vi ikke helt havde så travlt, som vi havde forventet alligevel. Fordi check-in, det er åbenbart ikke åben endnu. Vi er her 2 timer før, og vi kan ikke få lov at tjekke vores bagage ind endnu. Så nu sidder vi her og venter. Det er også skide varmt, men altså, vi sidder helt alene lige nu. Ja, og jeg har også lige hurtigt opdateret vores Instagram, mor. Fordi det er sådan, at på mange af vores fælles Instagram, der laver vi altid en story, når der kommer ny video ud, så hvis I ikke vil gå glip af nogle af vores fremtidige videoer, jamen så gå ind og følg os på Instagram, fordi så bliver I altid up to date på når der kommer nye videoer ud. Men prøv lige at overveje, det her det er lufthavn. Det er lidt vildt det her. Det er lufthavnen. Alle de har været super super søde i lufthavnen, ofte så kan det faktisk godt være sådan sure, ja. Sådan sure nogen der nogle gange sidder her i udlandet. Det var sgu ikke, der var kun lige ham der var irriterende, at jeg skulle tage op min taske. Det var fordi jeg pakkede den så godt, at der ikke være mere i svinet. God oplevelse. Skud ud til Zanzibar. Nu er vi ved at komme ned til check-in her, og det er simpelthen Air Tanzania vi skal flyve med, og det er lidt sjovt, fordi at de har ikke elektroniske skærme. Så hver gang der kommer et nyt fly, så skifter de så til at hænge sådan nogle skilte op, så har de en hel masse af dem. Altså det er Afrika det her. Det er sgu lidt spøjs, det er en helt ny oplevelse, man aldrig nogensinde har været vant til. Så lærer man det også noget nyt. Det virker sgu stadig det der. Folk de fatter stadig, hvad de skal. Nu skal vores bagage simpelthen også lige vejes, og det er simpelthen på en ganske normal vægt. Der er ikke noget elektronisk her. Det er rimelig sjovt det her. Det lykkedes alligevel. Vi fik dem. Men prøv lige over, at det her virvar, man er kommet ind til. Om venner alle de der russere, der prøv lige at se, det rimler jo seriøst. Men det er fuldstændig sindssygt. Altså, de skal bare sende smidt fly, og så skal de bare hjem til Rusland. Vi gider satme ikke se på dem. Og de bliver så simpelthen kørt ud til flyet i de her busser her, hvor de bliver proppet ind i busserne. Ligesom det er en kostal. Ja, det er en kostal, det er en grisefarm. Det her, det er seriøst min kammerats vens fars minkfarm. Vi findes ikke mere. Nej, mink findes ikke mere. Det er så ulykkeligt. Thank you. Det her det er den mest kolde bus, jeg nogensinde har været i. Mor man er blevet sådan en frossenpind, det er helt vildt. Jamen jeg har lige fået en tyk trøje på, og så er det også bare begyndt at øse ned igen. Tredje dag i streg. Godt, vi skal væk her fra Zanzibar. Det bliver nok ikke meget bedre op i Arusha. Men vi krydser fingre. Okay, det her det er faktisk rimelig service. Lige foran flyet, så bliver det ikke bedre. Og sikkert dog et dejligt bitte fly, vi skal med. Et fly, som larmer rigtig meget. Ja, sådan lidt. Og vi skal altså sidde aller bagerst. Vi skal gå på vores 2 fine ben, helt ind til terminalen. Prøv at se den der skoleklasse der. Det var da helt vildt, mamme. Der skal de ud og flyve med skolen. Lang historie kort. Vi har snakket med en dansker, som der kendte en guide hernede, og han står så herude og venter på os. Han er lige der, vi har lige fået øje på. Han står der. Krone ham selv. Han hedder Krone. Det er meget, meget sjovt navn. Normalt så har man jo måske en krone hjemme i Danmark. Men han hedder altså Krone. Hello, my friend. Hello. Nice to meet you. Jamen det startede så godt ud med at blive stoppet af politiet. Og nu sidder Pat i vejen. Hans hoved skjuler lige, at jeg filmer, for jeg tror ikke, at jeg lader lige være med at filme. Men vi bliver i hvert fald stoppet af politiet. Så bliver det bare ikke bedre. Og især ikke hernede i Afrika. De er så flink. Lige et lille fun fact nu, når vi er i gang med at snakke om det her. Så politiet hernede, de må faktisk ikke gå med pistoler. Så ved jeg også det, i stedet for at gå rundt med sådan nogle kæmpe pinde, de kan slå folk med. Jeg ved ikke, om det er meget bedre. Men vi håber, at kone han bliver slået fri. Nu har han så fundet en stor fed dankortautomat frem ham politimanden. Han skulle klar ved sin i hovedet, altså politimanden. Det er korruptionen fra værste skuffe af det der. Han er satme for dum, og han skal ikke stå til sig sådan. Hvis han nu havde kommet og spurgt dig, så havde du ikke stået ham 10.000. Nej, jeg havde aldrig nogensinde givet mine penge væk til ham der. Der er ikke nogen, der kan lide ham. But it's fine, no problem. I just follow them. Also, you need to drive to the station. Right.
okay. Jamen venner, den her situation den har udviklet sig fuldstændig drastisk. Politiet kører foran der, man kan ikke engang se, det er en politibil, men nu skal vi simpelthen følge efter dem ind til politistationen, fordi Kuno her, han har fået en bøde åbenbart, fordi han overhalede en, hvor de mente, det måtte man åbenbart ikke gøre. Bøden den lyder så på 30.000 tanzanianske dollars, eller tanzanianske shilling hedder det vist, men som jeg lige har sagt til min mor, ved du hvad, den betaler vi sgu. Den skal han sgu ikke betale. Altså det er 75 kroner eller sådan noget. Ja, det skal vi sgu nok betale for ham. Og altså grunden til, at vi følger efter dem, det er fordi, de har taget hans kørekort. Nå ja, de har taget hans kørekort. 30.000 for ham for eksempel, det er måske en hel uges arbejde eller sådan noget hernede. Så det kan vi sgu godt betale for ham lige at være lidt sød. Smid et kæmpe stort like og subscribe. Så giver vi kone endnu flere penge. Nu finder jeg lige pengene frem, og så betaler vi sgu. Selvom jeg tror faktisk, at ham her, han er typen, der ikke vil tage imod den. Det er også meget, meget mærkeligt, at politiet kører rundt med en dankortautomat. De har en mission, og det er ud at opkræve penge fra alt og alle. Nu er der eddermame med total spykamera herinde for bilen. Vi skal se, hvad der foregår. Jeg tror da slet ikke tænkt på, hvad der sker, hvis de opdager jeg filmer. Så får du kortet armen af, mand. Så bliver jeg pisket med en eller anden stav eller et eller andet. Det vil jeg gerne se, mor, men det mener jeg. Nå, nu tror jeg, der kommer styr på det. Men prøv lige at se, hvor fint de er i tøjet hernede, de tanzanianske politibetjente. Fuldstændig helt hvidt outfit. Så I det der? Jeg tror allerede, han har stoppet ny. De kan snart nok blive færdige med den ene, og så hiver de den næste ind til siden. Did you already pay? No, it seems like they're crazy. Oh, so you didn't have to pay? No, I didn't pay, but they want me to give some... It's like, I can't say is... I don't want to say in a good way that it is corruption, but it's like... because they didn't, yeah, right? So they just panicking me. To feel like... Yeah, so they were in slags corruption, so it was a little bit corruption. Yeah, yes, okay. I can say. But you did not pay anything? Yeah, I can pay. I have to pay. Okay, you have to pay. Because if I go in this way, they will write for the car. So the car will be in debt. Det er sindssygt, jeg er fuldstændig målløs. Han har lige sagt, at der foregår simpelthen korruption hernede. Det vidste vi selvfølgelig godt også. Jeg troede da ikke lige så meget sådan med lokalbefolkningen. Som han også lige forklaret på engelsk, kone. Han vidste ikke, hvordan han skulle forklare det på en god måde, på en blid måde, at det var korruption, fordi, jamen, altså, jeg er bare målløs. And I tried to tell them that, yes, I did this because sometimes, you know, you arrive and then you feel angry. Nu slap videre med mig væk fra politiet, og konklusionen på det hele, det var, at det var en ulovlig overhældning, han lavede. Men så tvang politiet ham så til at betale 30.000, altså bare under bordet til dem, fordi ellers så ville de skrive, at der var noget ubetalt gæld på bilen. Eller jeg forstod det ikke helt, men i hvert fald så, at bilens nummerplader ikke var godkendt længere. Korruption er værste skuffe, og vi har knap nok været her i Arusha i en time. Mommet er kameler, mommet. I have never seen one in real life. Så er det alligevel, at man er ved at være tilbage i Myanmar nu. Ja, det er ligesom den vej, vi kørte ned i Spanien. Kan du huske det? Vi troede, at vi havde kørt over en sten, og at det bare begyndte at drøbe ud med alt muligt, men så var det bare airconditionen. Hold nu helt op, mand. Altså nu er vi ankommet til hotellet her, og altså jeg ved ikke rigtig helt præcis, hvad der er foregået her de sidste par timer. Men det her, det er simpelthen den aller fedeste måde at rejse på. Det var som sagt nogen hjemme fra Danmark, der havde skrevet til os over Instagram. Faktisk en, der havde boet her nede i Tanzania i 6 år. Og snakker flydende Swahili. Det er eddermame imponerende, det gad jeg også godt at kunne. Men han kendte ham af kone og satte os ligesom i kontakt med ham. Det hele det gik lidt stærkt, så vi ikke rigtig fået planlagt noget. Men nu har vi efterhånden fået lidt idéer til, hvad vi skal lave her de næste par dage, mens vi ligesom kørte og snakkede med kone der. Lidt i morgen skal vi lave det vildeste. Og så siger vi ikke mere. Det må I se i næste video, og der kommer til at ske så mange fede ting heroppe i Arusha. Så smid et kæmpe, kæmpe stort subscribe, hvis du endnu ikke har gjort det. Men om nu ankommer her til hotellet, og det skal lige hurtigt siges, at vi har hele hotellet for os selv. Vi er de eneste, der bor på det her hotel her. Altså, det er så fedt, det her. Det er simpelthen det her værelse, vi har fået to kæmpe senge. Og altså det her, vi har givet under 250 kroner i alt for en nat herinde. Altså, det er faktisk super, super, super luksus. Altså, toilettet derinde, det er så også super, super fint. Men mamma, vi kan jo lige så godt lige tage og vise resten af hotellet, nu hvor vi har det hele for os selv. Vi har ikke rigtig selv set det endnu, så vi skal lige rundt og se en tur. Sommer, men nu går vi simpelthen lige op ad trapperne her. Vi skal simpelthen op på første etage. Det er jo ren luksushotel det her. Lad os lige se, om han siger noget nu. Ej, hvor fint det her. Vi skal spise morgenmad i morgen. Super, super hyggeligt, som I kan se. Der er jo ingen turister rigtig hernede. Så vi har altså det hele for os selv. Ej, og der er en rooftop. Ej, og bjerget der i baggrunden. Wow, det skal I glæde jer til. Jeg tror, vi kan se. Der vi fald. Hold da op. Jamen overvej lige det her. Og der er bjerget på 4 km højt. Det er altså det andet største bjerg her i Nederhavnen. Er det avocadoer det der? Avocado. Avocado. Ej, der hænger de. Ej, hvor vildt. Og det er bananplanter det der. Åh, bananas. Altså nu får du ikke falder igen, mamma, ligesom før. Jamen altså, I får til den helt store rundtur i dag. Hold nu op, og derovre, der er poolen altså også. I bliver delt med ikke snydt. Der er sgu ikke det, I ikke får set. Altså, det må nærmest føles for jer, som om, at I selv er her eller hvad. I så fald, så skynd jer ned og like den her video. Det kunne vi godt bruge. Det er sådan en boksering det her. Nå, skal vi en tur i ringen? Ja, så kalder stjerneboksning, sku mamma. Det kan være, mamma, vi næste år skal byste ud hinanden i stjerneboksning.
Ja. Wow. Ja, den har jeg ikke engang set komme. Jeg ved, this is a cucumber, but this is local cucumber. Det er satan, når man har spøjst det der, det er en agurk. Ej, det er granatæble, det der. I love granatæble. Og nu står de lige og snakker internt også. Nå, men så snakker vi også internt. Hvor meget skal vi opkræve? Åh, oh, det er mango, det der. Hold da op, mom. Det er altså en billig mango. Ej. Den anden kommer til at smage godt på et tidspunkt. Det er faktisk lidt sjovt at se, fordi man tænker jo aldrig rigtig lige over, hvor frugten kommer fra. Altså, jeg vidste ikke, at avocadoer, de groede på et træ. Så er man også blevet klogere i dag. Og mine venner, så blev det aften, og nu er vi altså kommet tilbage her på værelset, og det er faktisk også blevet fuldstændig bælragende smørkt udenfor. Mor, han har efterhånden fået lidt ondt i hovedet, men det er også fordi, vi ikke har fået så meget at spise i dag. Altså, vi har snakket om, at vi har fået morgenmad, så har vi fået frokost klokken 3, lidt ris, lidt sovs, og fået en marsbar, og det er sådan set det. Så ja, det er ikke noget at sige til, at mor, han har ro. Jamen, jeg har ikke ondt i hovedet, jeg var fuldstændig udmarvet. Nej, det har du så ikke. Du er altså ikke modsat af udmarvet. Nej, jeg tror faktisk bare, jeg er træt. Så jeg tænker, at når sparer vi til slut den her video af for nu. Så tusind tak, fordi I gør så med. Glem nu ikke lige at like, og hvis I endnu ikke subscribe, så skynd jer ned og gør det. Det vil virkelig betyde meget. Ellers så er der ikke andet for, end bare at sige, vi ses i vores næste video. Adios!